Fredag morgen, og jeg er lige på vej hen mod første sluse. Man kan se, at der ligger et kæmpe stort skib inde i den, så det skal jo lige ned og ud først, og det kommer nok til at tage lidt tid. Jeg skal sejle 33 km i dag, og igennem 13 sluser, men så skulle jeg komme hen et sted, hvor der er strøm og vand, og det er jo dejligt. Det ser nu alligevel lidt fantastisk ud, når en bammerdreng i den størrelse der kommer ud af en sluse. Skibene er simpelthen bygget sådan, så de passer lige præcis til sluserne. Der er ikke til at få en hånd ned imellem skib og slusevæg. Man kan jo godt lige nyde sådan et billede som det her lige et øjeblik. Holder lige og venter på endnu en af de der Van Gogh-broer. Den er ved at gå op nu. Men det er sådan set et meget kønt område. Man skal bare ikke lige filme over mod rensningsanlægget og det der over. Det er så cirka her, at jeg passerer dagens halvvejsmærke. Og jeg må jo sige, at det er gået gnidningsfrit indtil nu. Sluserne har fungeret, og de er stille og rolige og venlige. Og det er slet ikke så tosset. Jeg tror, det var et godt valg at sejle den her vej. Altså, så er det jo nemt nok at lave bjergsider, når man kan få lov til at mure dem selv. Så går det ellers hen mod dagens sidste sluse. Og jeg må sige, at det har fungeret. Det har virket fint med slusningen og det hele, og der har ikke været ret meget rotteræs at sejle i. Lige her den sidste 2-3 km eller sådan noget, kan jeg godt mærke, at jeg sejler igennem noget, som bremser båden. Men ellers så er det gået fint. Jeg har kun renset vandfilter én gang i dag, så det er jo godt nok noget af en forestilling at blive sluset op til, sådan når man lige kommer op i højde med slusekanten og får hovedet op over, så man kan kigge og så se sådan en udstilling der. Det må være folk med en speciel smag. Men det er meget sjovt. Så ligger Katie Meyer så her i Schoenville. Jeg er lige ved ud at handle lidt. Og det er der så en bestemt årsag til, fordi lige som jeg var færdig med at binde min båd til, der kunne vi høre en båd komme fra modsat retning. Med noget sprog, der lød umiskendeligt bekendt. Og det viste sig så at være en dansk sejlbåd, som har sejlet rundt i Middelhavet i et års tid. De er på vej hjem. To unge mennesker, datter plus bedstefar. Og jeg styrtede jo selvfølgelig hen for at tage imod fortøjninger og så videre, og de var jo noget overrasket, da jeg bare lige bød dem velkommen på dansk. Men så har jeg så siddet der og snakket en times tid, og vi er blevet enige om, at vi skal grille noget mad sammen i aften. Så derfor har jeg været op og købe bøf og flyt og hvidløgssmør, og så tror jeg nok, at de sørger for noget salat og sådan noget, og så får vi ellers se, hvordan det spænder af. Meget, meget flinke mennesker. Meget rare mennesker at snakke med.